vant til med ret og sådan noget, jo. Det er jo... Det lærer du så nu? Jeg skal have ny motor i spidsskatteren. Det er sådan en der. Og hvad? Nu prøv at lægge håndtaget ned, så skal du bare se. Nå, det er 2 timer med de batterier der. Det er meget. Jamen, jeg tænkte på et eller andet sted, sådan, at hvis han satte sådan en solcelleanlæg på. Det gør han. Nå, fordi det må da kun... Det giver jo kun noget. Det giver lidt. Det er heller ikke varmt. Ja, men det skal jo heller ikke vildt også være mærkeligt. Ej, det kunne godt være sådan, hvor man lige kigger.